dag, så laver vi den infamous Rare Loot Only Challenge i Fortnite. Jeg har ikke fået lavet på en video i noget tid, så tænkte jeg, at det er tid til at lave en video. Og jeg gør det sammen med min far. Hallo. Så det for at specificere det hele, man må kun blot loot, kun blå healing. Man må gerne bruge slurp cactuses og slurp balls, fordi de har ikke noget sådan rarity. Og uden mere at sige, lad os bare hoppe ind i det. Og ja, du flexer dine 0 crown wins her, mand. Lad mig lige se, hvor... Der. Ja, nu synes nu føler du dig lidt dum, hva'? Why you bully me? Oh. Ja, fru. Far, jeg taler altså ikke til dig. Nej, det er med. Okay. Men så skulle det ikke flex, hvis man har 0 crown wins. Only blue. Blå min yndlingsfar. Det er fedt. Ja, altså jeg tænkte også... kun gråt loot er sådan lidt mere. Og grønt loot vil være for let at finde. Blå loot, det er lige der imellem, ikke? Jeg tror helt sikkert, fordi blåt loot er ret godt. Jeg tror helt sikkert, det sværeste vil være at finde det, hvis nu min plan ikke går, som den skal. Nå ja, far, så er jeg også lige blevet halvsulten. Ja. Den er værd noget. Der lander en anden. Det er jo bare helt perfekt. Ja, men du skal ikke lande med os. Du skal bare gå og flytte dig og smutte. Grunden til, at jeg kalder alle herremand, er fordi, at det er herremand. Herremand. Og så kan man lige så godt bare sige herremand. Jeg skynder mig rigtig meget at finde de her weapon. Nej, jeg var lige ved at tage et gråt våben op. Her. Ja. Se, blå. Nice. Okay, den her sælger kun legendary. Ja, og jeg har sådan... Okay, der er en Avenger chest herude. Den kunne godt give noget blåt. Please, give noget blåt. Yeah, en blå striker burst. Nice. Ja, far, var det en mini du tog? Nej, det var en trick. Godt, ja, jeg nåede bare ikke lige at sige det. Der går en person. Der gik søst bare en person. Jeg jeter dem bare lidt rundt. De havde en big i hvert fald, far. Den kan du få. Da shotgun var grøn, så det var noget. Men jeg har en big til dig. Har du markeret den? Nej, men jeg er på vej over til dig, så jeg gitter den. Se. Altså, vi skal helt sikkert også gå til bunker, for der er flere weapon cases. Har du ikke allerede en shotgun egentlig? Jo, jeg har en shotgun. Indlagt. Wow, hvad skete der lige med min sense? Det er hende! Jeg tager en medaljon. Kan du ikke lige give mig det her guld? Jeg mangler guld. Ej, det er så ærgerligt ikke at kunne tage den der, mand. Det er dumt. Ikke der lige fra. Nagt. Det er ikke altid bedre end rare, det der kommer her. Der er en derinde, inde i Door Factory. Falling animation. Det skulle Ja. Øj, shit. Øj, der bliver ramt. Øj. Snipet totalt, mand. Ja, der. Jeg skal reload. 24. En crack. 25. Han bag os. En knock. Jeg har ikke noget heal.
Symbiote Spider-Man 2. Hvor er det sindssygt, mand. Det var Symbiote Spider-Man, et skin jeg faktisk rigtig gerne vil have. Oh my lord. Okay, det er vildt nok. Hvorfor er det vildt nok? Ja, fordi vi lavede sådan en rare challenge, så vinder vi. Det er jo det seje ved at lave challenge. Jeg fik 12 eliminations. Hvor mange fik du? 3. Okay, det giver 15 eliminations, mand. Vi tager den. Det er nice med 15 eliminations. Det er glad. Jeg venter bare på, at Eddie Brock kommer tilbage. Ja, det er rigtigt, folkens. I hørte rigtigt. Eddie Brock, han kommer tilbage til Fortnite. Den 24. har jeg hørt. Det kunne godt være, det var lidt før eller sådan noget. Men han kommer der, og det glæder jeg mig til. Det var også alt for den her video, som vi afslutter med Eddie Brock. Farvel. So much later that the old narrator got tired of waiting, and they had to hire a new one. Et super rare skin er kommet i shoppen. Lige nu og her. Det hedder Eddie Brock eller Venom. Og det har ikke været set i over 1000 dage. Men det kommer tilbage nu. Jeg har faktisk allerede købt det. I kan også se det heroppe. Eddie Brock. Lige her. Og det er super fedt, fordi det er så sjældent. Og det kan transformere sig til Venom. Hvis man køber det fulde bundle, får man også den anden Venom, som har 2 styles. Default og Extreme. Og det var egentlig bare det, jeg gerne ville vise jer, hvis I også havde planer på at købe. Farvel.